skal ikke ud og rejse. Hej, nyheden her. I dag står jeg sammen med Danmarks største Pokémon-nørd, og hvorfor er det, du spiller så meget Pokémon? Har du nogensinde rigtig haft lyst til at træne Pokémon, hvis de nu fandtes? Det kan I lige se her, om man vil det. Hey bedstefar, hvor meget tid har du tilbage i dit liv? Men du lærte mig jo aldrig at spille på ukulele. Jamen, det har jeg aldrig rigtig selv kunne. Hvordan fanden har du da fået så mange penge? Fedt mand, gør god. Ej, hvor er det nederen. Hvor mange gange om ugen går du egentlig på arbejde? Men så kan jeg godt forstå, hvorfor du gerne sige op. Tusind mange gange tak, fordi I gad sådan der se med i den her video. Det er den anden sang i virkeligheden på Novas Vis. Og jeg skal nok love jer for, at der kommer meget mere. Farvel.